Sony Music præsenterer Back to Titanic. Mere eventyrlig musik. Fra verdens største kærlighedsfilm. Her sidste del, der fuldender den musikalske rejse. Back to Titanic. Musik, der går lige i hjertet. Den hurtigste bil på jorden med en topfart på 1.227 km/t. Ja, men før de overhovedet fik den startet, røg den afsted med 107.803 km/t. Sammen med resten af os. Discovery Channel. Det sensationelt stærke Duracell Ultra. Blitzen bliver hurtigere klar, og du kan tage op til 75 billeder mere. Ny Duracell Ultra. Med koncentreret energi, så du får mere liv ud af dine high-tech-apparater. Ny Duracell Ultra. Duracell Power. More life. Endelig. Dodo and the Dodos er tilbage. Køb det nye album med Dodo and the Dodos. Ups. Ja, nu er det ikke, fordi vi helst vil være usynlige. Vi er faktisk ved at blindteste den nye Jolly. Og som du kan se, har jeg fået professionel hjælp her fra Jolly-pigerne. Det er Jolly med den og, nye smag, tror jeg. Jeg prøver lige at se, om min... Sådan. Jolly, du har ikke set Jolly, eller hvad der? Mm. Ja, det er hermed bevist, at Jolly smager godt. Selv i mørke. Vi kan prøve at drikke i arm. Ikke, Pia? Okay, jeg prøver lige. Telefonen er i. Telefonen er i uorden. Telefonen er i uorden. Telefonen er i... Ja, få din helt egen mobiltelefonboks med Motorola D520. Taletidskort, klar til brug og helt abonnementsfri. The very best of Gary Moore. Årets rockalbum med alle de største hits. Still got the blues. Og Empty Rooms. Over the hills and far away. Og out in the fields. I alt 15 perler på én CD. The very best of Gary Moore. Fitness, musik, køkken, helse, værktøj. Dette og meget mere ser du hver dag. Inden børnehjørnet, under formiddagen og efter aftens sidste program. TV3 her på fodboldens side. Onside Faxe Kondi Ligaen. Der er værd at vide om dansk fodbold. Alle målene fra Faxe Kondi Ligaen. Og alle kampene mellem alle holdene. Alle måder at fejre alle de gode detaljer på. Alle spillerne fra Faxe Kondi Ligaen. Kort sagt, alt om dansk fodbold. Alle søndage kl. 19.30 på TV3. TV3 præsenterer Mandagsbio. Wesley Snipes og Dennis Hopper. Han er ude af fængslet. You're sick. Og møder alle de gamle venner.
find this motherfucker, I'm gonna put him in a box. A man's gotta feel that he can do it on his own. It's already cost me my wife, my kid. I can't pay anymore. Se på kogepunktet i mandagsbio kl. 21.15 her på TV3.